Velkommen til Amalienborg Slotsplads. Om få minutter vil hendes majestæt holde sin nytårstale. Og indtil da vil vi følge garden træde til gevær her på Slotspladsen. 1 minut. Jeg skal på toilet. Giv vagt! Vagt! Op! Venstre! Op! Gå! Achtung! Not such a girl, I'm such a girl. Og så er det nytårsaften. Klokken er 18, og her fra residenspalæet på Amalienborg vil hendes majestæt dronningen nu holde sin nytårstale til nationen. Som Kære venner, kære røvhuller, kære alle sammen. Årets sværeste tid er endelig forbi, og vi er her sgu stadig. Alle har vi siddet klamt, svedende, alene og omringet af mørke. Kun oplyst af computerens blege skærm. Vores eneste venner har været Ninja Nerd, Osmosis og de stadig voksne nullermænd, der i ugerne har ligget urørt i hjørnerne. Dag ud og dag ind har vi siddet på vores pind, og uden skam i livet har vi iført os forpint og let plettet hyggetøj, som man hver morgen ukritisk har vurderet godt lige kan bruges en dag mere. For så meget lugter det jo heller ikke. Smerterne fra vores sædemuskler afløstes kun lejlighedsvist af rystelserne fra de enorme mængder af koffein og sukker, vi har indtaget. Det har forplantet sig og sidder i os alle. Det ses tydeligt i dag. Urenhederne er flyttet ind som muldvarpeskud på en fugtig græsplæne. Men se jer nu, I har gjort jer umage, det pæne tøj er kommet på. Jeg er stolt over, at vi sidder her i dag. Jeg havde ikke selv turde håbe på så mange overlevende. Personligt vidste jeg, at en ville ryge i svinget. Jeg havde bare ikke regnet med, at det ville være mig selv. Men nu sidder vi her, klar til at lægge januars traumer bag os. Nytåret er tiden til at se fremad. Så lad os alle sammen pakke bøgerne væk, åbne vinduerne og vaske den sidste angstsved af. Om ikke andet, bare for i aften. Nu har februars signifikante mørke lagt sig om os som en tung dyne. Men husk, at hvis du farer vild i tvivlen og mister orienteringen, så kan du altid finde svar på mulen. I denne mørke tid er det trods alt dejligt, at man kan drømme sig tilbage til lysere tider og varme sig med mindeværdige øjeblikke. Fordi hvem husker ikke kålen i posen, eller spontant opkast på floor, eller sågar en bytur, der endte på skadestuen. Året, der er gået, har budt på nye bekendtskaber, heriblandt mit første møde med Struerum. Comedy-aftener, koncerter og vores eventyrlige rejse ind i den ædle kunst, der er popgolf. Vi er flere, der har rundet et stort kanelfyldt hjørne, og til det vil jeg bare gerne sige, at den værste tid er bag os, og vi kan se frem til en tid, hvor vi kan give alt det tilbage, som vi har fået, og mere til. Året 2024 bliver budt velkommen, og perioden med bachelorskrivning står lige rundt om hjørnet. Det bliver en tid, hvor alle sættes på prøve, og hvor fællesskabet, solidariteten og samfundssindet bliver altafgørende. Men her rammes jeg desværre allerede af skuffelse. Ja, jeg tænker på jer, som skal til Spanien. Små, egoistiske svin. Men min skuffelse bliver dog midlertidigt lettet ved tanken om, at vi alle sammen snart er indehavere af verdens mest ubrugelige bachelor. Efter bacheloren står nye udfordringer for døren. Sommer. For nogen en tiltrængt pause.
kandidatstarten og Thisted. Ja, selv Bolle kan ikke modstå drivkraften fra Nordens Paris. Der er meget at glæde sig til. Jeg vil i denne specielle anledning sende en stor tak og mine største nytårshilsner til jer alle. Studievenner, som man kun kan drømme om. Tak fordi vi kan samles her i dag, og forhåbentlig kan vi sammen skabe flere gode minder i det nye år. Årsskiftet giver naturligvis anledning til at gøre sig tanker om min fremtid. Om ikke tiden er inde til at overlade ansvaret til den næste generation. Jeg har selv rundet et skarpt hjørne, og her, midt i min kvartvejskrise, har jeg besluttet, at det nu er det sande tidspunkt er kommet. Om et år fra nu, den 7. februar 2025, vil vi atter samles til et nyt år. Men det vil være uden en tale fra mig. Jeg har valgt at stoppe på toppen og træde tilbage som jeres leder. Men stafetten skal videregives, og derfor beder jeg nu jer alle om at kigge under jeres stol. Til dig, som har fundet konvolutten, værsgo at åbne. Ja, du ser rigtigt. Du er hermed udvalgt som vores næste leder. Og traditionen tro betyder det, at vi alle kan se frem til din nytårstale til næste år. Til slut vil jeg ikke sige andet end, Gud bevarer gode venner.